Jeg vidste ikke, hvordan jeg ville reagere, når jeg fandt en død første gang. Rigtig mange sygeplejersker den dag i dag laver fejl i medicin. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil endnu. Virker det her baggrundslys egentlig? Det tror jeg. I dag der skal jeg tale om min uddannelse som sygeplejerske. Jeg har bedt jer om at stille en masse spørgsmål inde på min Instagram, og det har I sørme gjort. Det er mega fedt. Altså, i forhold til, at jeg ikke har så mange følgere, så synes jeg, det er mega nice, at der er blevet stillet så mange spørgsmål. Min stemme, den er væk. Eller, den er ikke helt væk mere. Den er blevet meget bedre, men det er, fordi jeg har været til kamp, så... Hvis den er lidt underlig, så derfor. Ja, men lad os bare komme i gang. Okay, det første spørgsmål det er det sygeplejerske, du studerer til? Og ja, det er det. Og hvor lang tid tager uddannelsen? Uddannelsen tager 3,5 år, hvor man vekslende hele tiden er på skole og lærer noget teori, og så kommer du i praktik og prøver dermed at mærke, hvordan arbejdslivet er på de forskellige afdelinger, og man prøver sådan at få afprøvet teorien, som man har lært inde på skolen, også ude i praksis, så det er mega fedt, at det sådan er en vekslende uddannelse, så man ikke bliver træt af for eksempel at sidde inde på skolen hele tiden, eller bliver træt af at være ude i et arbejdsliv, hvor det hedder fra 7 til 15 hver dag, fordi det burde man ikke gerne, fordi det er jo det, man skal arbejde med i fremtiden. Ikke? Om hvor lang tid jeg har tilbage af min uddannelse. Og jeg har lige præcis 4-5 måneder deromkring tilbage. Fordi jeg mangler bare at skrive bachelor, og så er jeg faktisk færdig. Jeg tror endda kun, der er 3 måneder tilbage, så er jeg færdig. Men jeg mangler at skrive bachelor, og det skal jeg skrive med min veninde Camilla. Kommer du til at skrive bachelor, imens du bor i Roskilde, eller hvordan vil vejledningen være? Og nej, jeg kommer til at skrive bachelor, mens jeg bor her i Vejle, sammen med Camilla. Fordi jeg synes, det er super vigtigt, at man sådan kan sidde sammen og reflektere sammen, og bare har hinanden igennem hele den her proces. Også især fordi, når vi skal så op og forsvare den, så skal vi jo kunne hele opgaven. Så derfor er det vigtigt, at vi alle sammen, eller begge to, ved, hvad der er blevet skrevet om, og hvad der er blevet sagt, og hvordan vi tolker det. Så derfor så skal jeg skrive den her i Vejle sammen med min veninde Camilla. Så bliver jeg spurgt om min værste oplevelse igennem den her uddannelse. Ja, den værste oplevelse, det er jo nok, når man er ude i praktik, og man så for første gang oplever død nær en. Det kan jeg i hvert fald huske fra mig selv, at jeg synes, at døden, det var et vidt begreb, og jeg synes egentlig, det kom ret tæt på første gang, jeg sådan så en død, og jeg tror, man lærer hinanden, eller man lærer sig selv at kende, når det er, man kommer ud i de her praktikker, fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg ville reagere, når jeg fandt en død første gang, og det har jeg jo så lært nu, hvordan jeg reagerer. Så det er nok en af de værste oplevelser, det er at se en død. Det bliver gjort til en god oplevelse i og med, at man lærer af det. Så bliver jeg spurgt om, hvad vil dit drømmejob være, når du er færdiguddannet? Det spørgsmål, det kommer bare så tit. Især lige nu her op til, når man er færdig, ikke? Men jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil endnu. Vi har jo været ude i nogle praktikker. Og den praktik, der sådan har tiltaget mig allermest, det var psykiatrisk sygepleje. Ellers så synes jeg også, det var super spændende inde på kvindesygdomssengeafsnit, som jeg har været. Men jeg tror her i starten, der skal jeg bare ud og have en masse erfaringer, så der er jeg faktisk lidt ligeglad med, hvilken afdeling jeg kommer ind på. Der skal jeg bare have større kendskab til sådan at snakke med patienter og pårørende og medicin og sygdomme. Og så jeg tror bare, at det kommer bare. Altså jeg sender bare nogle ansøgninger ud. Så tror jeg bare, at jeg tager det, der lige sådan falder mig ind og passer mig bedst. Så bliver jeg spurgt om, hvis det ikke var sygeplejerske, jeg havde valgt at læse til, hvad det så var, at jeg ville have læst til. Og det er faktisk et super godt spørgsmål, fordi jeg har altid godt vil læse til sygeplejerske. Den sidste del af min gymnasietid, der valgte jeg faktisk at overveje at læse matematik på universitetet eller biologi. Fordi det synes jeg også er super spændende, så... Men altså, jeg er glad for, at jeg har valgt sygeplejerske også, fordi så kommer jeg lidt mere ud blandt
blandt patienter og andre mennesker, ikke? Hvad er det spændende ved din uddannelse? Altså, nu er jeg skal være sådan stjerneelev og sige, at det spændende det er da alle de teorier og teoretikere, vi lærer om. Alle de timer, vi sidder for at læse anatomi og fysiologi. Og alle de timer, vi bruger på at køre frem og tilbage, når vi skal i praktik. Ej. Det spændende ved min uddannelse, det er jo at gøre en forskel. Og også især fordi, at det er sådan noget her, som kunne ramme ens egen familie. Altså, det kunne jo være din morfar, jeg en dag skal passe, eller et eller andet. Altså, jeg synes bare, at det er fordi, det er sådan ret tæt på livet, og jeg tror ikke, at nogen kommer igennem livet, uden at komme forbi sygehuset. Eller i hvert fald få kendskab til en sygeplejerske. Mm-hmm. Er der meget omkring medicin og medicinhåndtering på studiet? Og nej, det er der ikke overhovedet. Vi havde et semester, hvor vi skulle tage sådan en farmakologiprøve. Medicinhåndteringsprøve. I det semester, der lærte vi rigtig meget om medicin og medicinhåndtering og regnskab og sådan noget her. Men så har vi ikke lært mere om medicin andet end når vi har været ude i praksis. Altså været ude i praktik, ikke? Der har vi haft rigtig meget kendskab til medicin, men man lærer ikke om det særlig meget på skolen. Det er faktisk sådan lidt for dårligt, når man tænker over det. Og grunden til, at vi skulle tage den her farmakologitest, det bunder egentlig, at rigtig mange sygeplejersker den dag i dag laver fejl i medicinhåndtering og medicinregning og sådan noget. Så derfor skal de nyuddannede sygeplejersker være bedre til det. Så derfor... Åh, min kusine ringer 2 sekunder. Hallo? Hej. Hej. Hvad laver du? Så kom jeg tilbage og lige fået lidt at spise. Jeg mødte min kusines lille søn Noah, og han er fra en dag, han er bare så fucking cute. Det næste spørgsmål er, havde du nogen former for erhvervserfaring, inden du søgte ind på uddannelsen? Og nej, det havde jeg ikke overhovedet. Jeg havde intet haft med plejecenter eller noget, som mange af mine medstuderende har. Jeg søgte bare direkte ind fra gymnasiet, fordi det var egentlig mit mål i gymnasiet. Det var for gode nok karakterer til at kunne komme ind og læse sygeplejerske her i Vejle. Så nej, det havde jeg ikke. Er det fordi, du er vild med sexy nurse-kostymer, at du gerne vil tilpasse i rollen? Måske. Hvordan fandt du ud af, at du var sygeplejerske? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Min morfar, eller da jeg var mindre, der lå min morfar indlagt på Kolding sygehus, fordi han var faldet og havde en faldetendens. Og der havde han bare nogle rigtig søde og imødekommende sygeplejersker, som egentlig gjorde hele forløbet meget nemmere og meget mere forstående for os som pårørende at sidde og se på, at min morfar han havde det dårligt. Så jeg har bare siden da tænkt, det er det, jeg vil være. Jeg vil ikke kunne gøre den forskel, som de sygeplejersker også gjorde på den afdeling. Det synes jeg var så smukt, og han endte egentlig med at dø inde på Kolding sygehus. Men det var en fin og fredfuld død, og ja. Jeg synes, at jeg er virkelig glad for, at vi havde den støtte i dem. Så hvad skal dit bachelorprojekt handle om? Det er mega spændende, fordi vi er ikke helt sikre, men vi har fået tildelt afdelingen øre-næse-halsområdet her på Vejle Sygehus. Og vi vil gerne have noget med inddragelse af pårørende eller familiesygepleje. Vi er ikke helt sikre på, hvordan det sådan lige skal fungere helt endnu. Men vi skal jo i gang med at skrive bachelor her om halvanden uge. Så vi skal til vejledning lige om lidt og finde ud af, hvilket vi gerne vil, og vi skal skrive om. Så det bliver mega spændende. Men noget omkring pårørende. Så er der en, der skriver. Okay, der er en, der skriver. Nu har mange nok fantasier om sygeplejer, skråskræn læge. Men har I fantasier om patienter? Ej, overhovedet ikke. Patienten kan være nok så flot, men det tænder man overhovedet ikke på. I'm sorry to say, men det gør man ikke. Man ved godt, at de er der for et formål, det er for at blive rask. Og ikke
for at score en lækker sygeplejerske? Jeg er selv lige uddannet i juni, og nu ansat i psykiatrien. Har du et foretrukket speciale? Og det har jeg også svaret på. Jeg tænkte også psykiatrien, men jeg skal lige ud og have noget erfaring først. Det var de spørgsmål. Der kom rigtig, rigtig mange spørgsmål. Også mange spørgsmål, der ikke vedvar... hedder det ikke det? Vedvar... Eller... Der ikke omhandler noget med min uddannelse at gøre. Men ja, dem har jeg sgu ikke lige taget med, fordi jeg tænkte ikke, at de var relevante i det her. Tak fordi I så med. Husk at like og husk at subscribe. Og husk at kommentere til min kanal. Det var kikset, Maria. Oh my god. Tak fordi I så med. Hej hej.